på. Måske er vi på. Og jeg tænker lige på, at der står en nøgenmannequin der. Skal hun det egentlig? Hun er ikke med. Kan I se en nøgenmannequin? Hej med jer alle sammen. Velkommen til live fra Stof & Sy. Vi skal kigge på noget Fibermood. Der er kommet et nyt blad. Det blev udgivet i går, Fibermood nummer 17. Og jeg håber, I har nået at få spist og vasket op og er klar til at få noget input. Så skal jeg lige guide jer igennem, hvad der sker i det nye magasin. Og som er... Jeg kan få lige at vide, vi skal lige tjekke mine taleevner. Det kan vi også tjekke. Men teknik, om der er en ordentlig lyd, om der er et ordentligt billede, kvaliteten den er, som den er. Sådan er det. Så I må gerne lige give et præg, om I kan høre, hvad jeg siger. Og ellers om der er noget, og så selvfølgelig er vi også nysgerrige på, hvor I er henne i landet. Lone, hun sidder om på den anden side af skærmen, og hun sidder med en computer og læser, hvad I skriver i kommentarerne. Så er der spørgsmål undervejs, så enten svarer hun med det samme, eller også så giver hun mig spørgsmålet, og så kommer jeg med et svar til jer. Super lyd og god billedkvalitet. Ej, det er lækkert at høre, der er god billedkvalitet. Det er jeg så glad for. Og lyden... fungerer vist også. Ja. Og har vi nogen med? Det har vi. Vi har fra Fyn og fra Viborg og fra Hammel og fra Odsherred. Der er simpelthen det meste af Danmark fra Fyn og Hammel og Odsherred. Og ja, det er dejligt. Jamen skal vi ikke lige så stille gå i gang? Jeg tror, vi tidsmæssigt godt kan være bekendt og kaste os ud i og bladre det her skønne blad igennem. Fibermood, som jo er vores hollandske mønsterblad. Det her. Nu er det nummer 17, vi er kommet til. Og vi er altså blevet super glade for at håndtere det her mønsterblad, som giver 12 mønstre i voksenstørrelse, og, nej, 10 i voksenstørrelse og 2 i børnestørrelserne. Og de har jo et dejligt stort størrelsespektre. I børn er det fra 2 til 14 år, og i voksen er det fra ekstra small til XXXL, eller omsat i tal fra størrelse 32 til størrelse 60. Så vi rammer rigtig mange med det her blad. Jeg har stofferne liggende her, og lagt dem op i rækkefølgen, som de bliver vist her i bladet. Lone, du sidder og griner. Jeg bliver nysgerrig. Jeg sidder og griner, fordi at vi har fået en kommentar fra en af mine søde kursister, at jeg går også fint igennem, så du behøver ikke at gentage, hvis jeg siger noget. Nå, det var et godt fif, at I kan høre, hvad Lone siger også, fordi så er der ingen grund til, at jeg står og siger spørgsmålet en gang til. Godt, vi starter. Forsidemodellen her er en frakke, og den har vi simpelthen lige, når vi kommer ind i bladet. Der kan være nogen af jer derude, der måske er heldige at sidde med bladet foran jer, fordi vi sendte jo ud i går, online, så man kunne have dem hjemme hos sig i dag, så jeg håber, det lykkes. Vi er trætte af at love sådan noget, fordi postvæsenet også er blandt ind i det, men jeg håber, det lykkes for nogle af jer at få bladet frem, så I sidder med det fysisk foran jer. Her har vi den fine frakke, som er sådan en slå-om frakke med revers og bliver bundet i siden, og den har stiklommer. Og hvad er det nu, den hedder? Er det Carmen? Ja, det var Carmen. Men sådan en lidt loose frakke, der er ikke nogen indsnit eller nogen overskæringer, men et fint revers, og så det der bløde look. Her er den syet i sådan en uld, der er sådan lidt plysset. Det er ikke pels, men den har sådan en lidt langhåret effekt. Og nu så I, hvor pænt det var, ikke også? Fordi nu smadrer vi det hele. Nå. Hvis det er, må jeg have lov til at svare i dit navn? Ja. Se, denne her, den er i, denne her kar, man er syet i, som er sådan en lidt plysset uld. Altså det vil sige, at det er en uld med en lang lue, så det er vigtigt, at man får den klippet rigtigt med lugen nedad. Når det er sådan nogle frakke uld, jamen, så skal lugen gå nedad, når vi klipper. I en super flot, blød kamelfarve. Og den har sådan en lidt vaflet, vævet
bagside her. Så det er model nummer 1, Carmen, som er syet i denne her plyssede uld. Og det er sådan, at stofferne har vi lagt ind under metervare og fibermood. Og modelnavnet er også det, stoffet hedder på vores webshop. Næste model er Leona. En rigtig fin. I får altså lige et flot billede af frakken her igen. Og husk endelig at komme med spørgsmål undervejs til enten materiale eller model. Her er det Leona. Var det rigtigt? Det tror jeg, det var. Ja, Leona. En sweatshirt lavet med påfærmer. Og den har sådan et sjovt firkantet indsat ærme. Det vil sige, så I kan se det her på tegningen. Den er simpelthen syet ind i sådan en firkant, og så der rynker hen over skulderen. Og det giver en masse volume, og det må det gerne være på de her ærmer nu, der er meget volume. Den blå er i sådan en angorastrik, så der falder den sådan ret blødt. Og den rosa er i en kraftig isoli, så der strutter den lige lidt mere. Og her er den blå strik. Og fordi jeg har været i gamet i så mange år, så kalder jeg det for Angora Jersey, fordi det hed det dengang i 1987, vi sidst havde de her kvaliteter. Blødt, faldende. En strik, som er ens på begge sider, det vil sige, at der er ret masker på begge sider, så det er heller ikke noget, der ruller i kanterne. Så det er meget taknemmeligt at arbejde i. Men den falder rigtig flot til rynkerne på ærmerne her. Og den hedder faktisk Clemence. Det er rigtigt. Det er godt spottet, Lone. Fordi denne her har været med i et af de tidligere fibermood også. Så den hedder Clemence. Og den er faktisk også i en flot sandfarvet. Og til sådan en tynd strik vil jeg jo bruge en jerseynål. Som de her. En jerseynål nummer 70 er vigtig at bruge i sådan en let strik. Et tydeligt maskebillede, og det vil nemt kunne blive slået i stykker af en almindelig nål med sylespids. Her har vi så bassen. Ekstra kraftig isoli, og det er virkelig vamset, og det er super soft her på bagsiden. Så blødt og lækkert, men vil jo så give sådan et lidt mere volumøst rynk i de ærmer her. Er det godt nok? Mm. Ja. Farven her er cheesy skovbær yoghurt. Kender I den? Det er den farve. Så det er den der bløde, gammelrosa, støvet, lyng, syren, lille bitte smule lilla. Cheesy yoghurt med skovbær. Det ligner den her. Hundrede mennesker har jeg lige fået at vide, at vi er tæt på at være samlet. Og er det bare fedt, I gider, fordi vi elsker at fortælle om det her. Og det er en dejlig måde at kan forklare med, hvad er det for nogle ting, der foregår, og hvad er det for nogle ting, der skal bruges. Og med jeres spørgsmål undervejs, så får vi bare alle tiders pingpong. Næste model er en flot nederdel, der hedder Amira. Ja, den var her. Det er simpelthen en nederdel med hoftestyk. Vi bevæger os altså meget i stilen fra 80'erne og 90'erne. Læg et nederdel med hoftestyk, og hoftestyk går en lille smule ned i en spids midt for. Så modellerne har lidt en smag af 80'er og 90'er moden. Men det kan vi godt tåle at se igen. Enten er vi blevet så gamle, så vi ikke kan huske det, eller også så er det nyt for os. Modellerne her er syet op i nogle skønne stoffer. For eksempel var det denne her. Den er vild. Det er en leopard. En bomuld og viskose er det her. Så en blødt faldende, men lidt mere fast end en ren viskose, fordi der er bomuld i, falder super flot og vil opføre sig pænt i de der læg, der skal lægges i sort bund, og så med den her lidt lyse jadegrønne farve. Eller ikke lys, men jadegrønne farve. Det var den ene nederdel.
Og den anden er den her flotte jacquardvævet. Jeg håber, I kan fornemme den. Den har et super flot spil. Og jacquardvævet er jo, når vi har vævningen hele vejen igennem. Tærnen er altså vævet hele vejen igennem og kommer frem med en lidt blank streg på den ene side og en mat bund. Kan I fornemme mønstret i den? Denne her er helt dyb auberginefarvet. Super smuk farve. Og her er det jo vigtigt at bruge mikrotekstnåle. Mikrotekstnålene er jo super spidse, sylespidse, og vil ikke trække tråde ud i sådan et fint vævet stof. Der er forskellige tykkelser, 60 og 70 og 80, men mikrotex er gode til de her viskoser og sådan tætte vævede stoffer. Men altså nederdel med herlig masse hvide og flotte læg. Så er der i den samme, som vi lige så, lavet en skjorte, så man kan få sådan et helt todelt kjole-look her. Og det er en skjorte, som er meget enkel med kinakrav og manchetter og lommer og ellers et glat ærme. Super enkel model, kommer også her. Helt klassisk og enkel. Også smart at have under mange af de der flotte, vamsede striktrøjer, der er i spil nu. Denne her model er lavet i sådan en lyocell. Lyocell er en af arterne af tandcell og lyocell, altså en form for viskose, men hvor frembringelsen foregår på en mere bæredygtig måde. Og det har jo det her super lækre fald. Der er sådan lidt sandvasket viskose over det, og har den der fede fornemmelse. Rigtig flot til sådan en klassisk skjorte. Er I med derude? Og har I ikke styr på kaffen? Inden vi går videre, så ja. Har du fået stor ros for dine bukser. Åh, tak for det. Der bliver lige spurgt til mine bukser, og det er jo en af mine klassikere. Jeg skal nok nå også at fortælle om skjorten. Skjorten er forbladet, men jeg har ikke nået at sy mere, så det her er jo nogle af mine favoritbukser. Den, jeg har på i dag, er 40-29 for Onion. I må ikke sige til Fibermood. 40-29 er den stramme model af bukserne med lommer, så det er helt sikkert, det skal være elastiske stoffer, fordi det er næsten sådan en leggings model og så med lommer. Og hvis I kan tåle at se flæsket, så har jeg jo brugt det her smarte elastik. Det er det her elastik, hvor der er lagt en snor ind i, og den er bare klasket op i linningen, og det giver bare en super fin afslutning i et nemt hook. Og med snor i, så man lige kan regulere, det er rart. Der er lidt forskel på, hvordan man er om morgenen og om aftenen. Så det er det her snor, eller elastik. Hvad var det nu, jeg skulle sige, det hed? Elastik, bånd med snor. Bukse, elastik med snor. Bukse, elastik med snor. Og bukse og elastik er i to ord. Det er super smart, flot mønstret. Så ligger snoren forberedt herinde i midten. Og den fisker man lige ud, inden man syr den sammen midt for. Det er i en 4-5-6 farver. Og giver altså en genial løsning, både på nederdel og på bukser. Og selvom de her er sorte, så har jeg valgt sådan en lidt kobberbrun farve oppe i toppen. Nå, det var lige et sidespring. Ja, men jeg bliver lige nødt til, fordi jeg kan ikke få lov til at svare direkte. Marianne Kjeldstrup, stoffet til bukserne, det står lige nedenunder dit spørgsmål. Nå, der er et eller andet problem lige med at svare, da Marianne Kjeldstrup spørger sin buksestoffet. Og det står i linket lige nedenunder, siger du det, Lone? Ja. Ja. Kan du huske, hvad den lige hed, så kan jeg lige sige det. Den hedder Punto Leather Look. Buksestoffet hedder Punto Leather Look. Og det er en af vores italienere. Den er mega lækker. Nå, back on track. Lad os se, hvad vi kom til. Her var vi. Ja, Fibermood er god til lige at fange stilen. Så her er lige lidt om,
hvad der rører sig rundt om i modeverdenen, og det er vegan læder. Og hvad er vegan læder? Ja, igen, i gamle dage kaldte vi det bare for imiteret skind. Imiteret skind, det betyder jo, at det er fake. Og når det er fake, så er der ikke nogen dyr, der har lavet livet, og derfor så er det vegan læder. Og det er et hit til de her modeller, hvor der ligesom er noget rynk oppe i kraven. Og det her er en kjole med bindebælte. Den kommer også her i en sort udgave. Og det er altså en tynd, blød skin, og som jo selvfølgelig er kunstig. Så den har sådan en bagside. Jeg kommer med stoffet lige om lidt. Samtidig kan I lige se den, det lille billede her. Der er den syet op i en, jeg tror det er en bomuldspoplin, det får vi fat i. Og når jeg ser de her bluser, så tænker jeg på vores nyhedsoplæsere inde i TV2. Jeg synes tit, Cecilie og de andre smukke piger derinde har nogle flotte bluser med nogle flotte halse på. Og det er meget stilen med de her, hvor det enten er læg eller rynker, der kommer ud fra en halsudskæring. Så det er en enkel bluse, men med en super flot effekt i de her rynker, der ligger rundt i kanten. Her tager vi lige vegan læder, parentes imiteret skind. Og det er altså det her helt bløde, ligesom handskeskind. Men selvfølgelig i en fake udgave giver det fornemmelse. Kan du se, hvad der foregår, Lone? Sådan, ja. Ja, lyset, ja. Så det er blødt og lækkert at have på ind mod kroppen. Og det er jo også samtidig elastisk. Så sådan ser vegan læder ud. Og her var den, der var lavet blusen i, som er bomuld og lycra. Så det er også en lidt fast kvalitet, men kommer til at give nogle fine rynker ud for den hals. Og så har jeg fornemmelsen af, at jeg sprang ind over. Nej. Jo. Viser jeg lige hurtigt, det var Amira og Tilly, blusen og nederdelen, der var lavet her i denne her viskose. Klassisk viskose. Og her, hvor jeg så synes, det bliver lidt skævt, det er den sjove farvesammensætning. Denne her er flaskegrøn i bunden, og så pink og lyserød i de her, krymmel. Swirp, der er her på. Og det er altså også det, jeg synes, Fibermood er god til, det er at lave en lidt skæv farvesammensætning, end af, hvad vi lige plejer at gøre. Vi har lige et spørgsmål til den der vegan læder. Hvordan vil lige holde? Det var et godt spørgsmål til vegan læder. Mens jeg lige finder den frem, så kan jeg i hvert fald lige fortælle, at det er vigtigt at bruge super universal nålen til vegan læder. Det er den teflonbelagte nål, som ikke hænger fast i skindet, og derved gør, at man ikke taber stingene. Det er også en god idé at have en teflonfod til din symaskine. Det findes i hvert fald til Faf og Husqvarna symaskiner en teflonfod. Og det kan vaskes, er det rigtigt, på 30 grader. Jamen det er nemlig slet ikke. Ja, 30 grader finvask. Så hvis jeg syr i sådan noget, så vil jeg vende vrangen ud på det. Og så i vaskemaskinen og 30 grader finvask. Finvask er altid lige med meget lav centrifugering. Og så bliver der spurgt, om huden kan ånde. Og der bliver spurgt, om det er til at ånde i. Altså, der er jo lagt sådan et plastikfolie yderst, på, som har det der læder. Altså, jeg har bukser i de sorte læder, og det er da sådan lidt en sjov fornemmelse. Det lyder lidt pinligt. Man kan godt føle lidt, når man sætter sig ned, der lige triller en brudt afsted, men det er utrolig behageligt herpå. Og modellerne, som blusen her, er åben i halsen. Men selvfølgelig er det ikke det mest åndbare stof at have på. Så fik vi også lov at få nogle mønstre til børnene. Og denne her gang er det en sådan en lidt cardigan, altså en lidt lang jakke, både til drenge og piger. Og så er der en nederdel til pigerne. Og de har lavet en fræk opsætning her med alle ungerne.
og de er altså syet i mange vidt forskellige kvaliteter. Den fine jakke er for eksempel syet i sådan en super lækker blød pels. Jeg er sikker på, at sådan nogle tøser vil være tosset med sådan en cardigan i sådan en blød pels. I får kun lige prøven at se, fordi rullen står derovre, den er vildt glat. Den får lov at blive stående derovre. Så har de syet nederdelen op, som er en klassisk nederdel med lidt elastik i taljen. Også her i en af de her bomulder med lidt lycra i. Og faktisk har de både syet nederdelen i kvilt. Denne her bomuldskvilt har de syet nederdelen i. Det synes jeg er lidt frækt. Den står sådan lidt af sig selv, og det er sådan lidt lunefrakke over det. Men sjovt til en pige nederdel. Men den er også lavet som den lille jakke. Og der er det jo oplagt at bruge sådan en kvilt. Det er en kvilt, vi har i flere farver. En af drengene har en fed jakke på i denne her kvilt. Det er jo ordentlige basser, de her ruller. Det er en bomuldskvilt, der er syet i kanaler. Og det var også den, hvis nogen af jer har Fibermood nummer 16, så var den vist i to farver i Fibermood 16. Og nu er den her i denne her fede armigrønne farve. Dobbelt kviltet, så der er stof på begge sider. Så er jeg simpelthen nødt til at have noget skål med. Ja. Fibermood har opfordret os til at lave en lille ting. Og det er, man kan jo følge Fibermood på deres Sovista-kanal, hvor man kan logge ind med sin mail. Og man kan altid, hvis man tager billeder, hashtagge med modelnavnet. Og der er en side her i bladet, hvor der er masser af billeder af alle mulige folk, der har sendt billeder ind af den måde, de har syet deres projekt op. Her. Det er simpelthen folk omkring i hele Europa, der har lavet en udgave af en af modellerne, taget billedet og lagt det op med det hashtag, som modelnavnet er. Det vi godt kunne tænke os hernede i Stof & Sy, det er at lave en væg, måske bliver det til et helt vindue, men med billeder af nogle af jeres udgaver af Fibermood-modeller. Så hvis I har lyst til at lave et billede, I må gerne skære jeres ansigt af, hvis ikke I har lyst til, at ansigtet skal være på. Man kan også sætte en emoji ind over eller lave et eller andet sjov, og I må selvfølgelig også være med i fuld figur. Så sætter vi billederne op på en væg hernede med de her rammer på, og på den måde, så kan alle se, hvordan en model kan komme til at se ud, både i en anden størrelse og i noget andet stof. Og måske har man pattern hacket lidt og ændret lidt på modellen. Jeg synes, det er en rigtig sjov idé. Og vi har besluttet, at vi laver en væg. Og lige inden Fibermood nummer 18 udkommer, som er engang i januar, så trækker vi lod imellem de billeder, vi har fået ind, og udlodder et gavekort på 500 kr. Til Stof & Sy. Nu er det første gang, vi gør det, så om det er en model fra nummer 17, det er ikke afgørende. Det kan også være fra model 12, eller Sludvold Fibermood 12, 13, 14, eller hvad det nu er. Men det er vigtigt, at I har modelnavnet på, og I skal sende det ind til os på mail info@stofogsy.dk. Så tager jeg lige og bryder ind og siger til Dorte, at hun skal lede efter de stoffer, der hedder Olly, O-L-L-Y. Og vi har lige et spørgsmål for Dorte, og hun skal lede efter nogle stoffer. Nu vil hun gerne vide farverne. O-L-L-Y skal du lede efter. Ja. Nå, jeg kan lige se, jeg glemte lige at vise jer ham, den seje gut her, i den fine kviltede frakke. Og herover står den her vilde dyr, som jeg lige kommer til lige om lidt også, en teddybjørn med leopardprint. Så sejt børnetøj er der med i os. Så er der en mega populær model. Det er virkelig tonset frem, uanset om vi strikker eller vi syr. Så er der virkelig kommet ind med lynlåskraver. Zipper sweaters. Den anden dag så jeg flere i Godmorgen Danmark, der sad og var ved at dø af varme, men de havde deres zipper sweaters på.
Så det er virkelig en ting lige nu, det er de her lynlåskraver. Her er den lavet i kraftig isoli og syet ellers som en almindelig sweatshirt. Den er også i en smart bomuldstrik, og så er den lavet her vest, altså uden ærmerne, i den her teddybjørn med leopard. Så en super smart model. Og vi rykker lige her hen. Lynlåsene er 35 cm, og dem har vi efterhånden i en hel del farver i de her med kugler på. Og sådan ser den ud, den teddybjørn med leopardmønster. Så helt klassisk teddybjørn med den glatstrikkede bagside og totterne her. Og bomuldstrikken, er det ren bomuld? Det kan jeg ikke huske. Det er det ikke. Det er en 60% bomuld og 40% kunststof, men i sådan en patentstrikket, rillet strik. Stort set ens på for- og bagside. Og en fin, sådan lidt lys, armigrøn farve. Og her har vi så isolin i den her super soft udgave. Det er altså virkelig en vams og kraftig. Denne her farve, og jeg vil ønske, I kunne få den helt rigtige udgave af den ud til jer. Det er mint-tabletter, eller hvad var vi ude? Den er så sart. De kalder den blåst blue. Blue blåst. Vi synes mere, den er grøn, end den er blå. Men vi er helt ude i det sarteste mint. Det er virkelig en smuk farve. Og det var den samme farve, som er i kvilten her. Så jeg håber, I kan fange, at det er ikke bare en lys råhvid eller noget. Den har den sarteste fine mintgrønne farve. Gitte, priserne de ligger på de links, jeg lige har lagt ind på alle stofferne. Der bliver spurgt til priserne, og hvis I følger med lidt opad i kommentarerne, så ligger linksene på stofferne, og priserne kommer, når man trykker på linksene. Og alt det der kan I jo også gøre efter det her. Gå ind under metervare, Fiber Mood, og så ligger det hele, både med billederne af modellerne og billederne af stofferne. Og priser og vask og det hele. Jeg kom lige forbi denne her. Det her er jo designbogen for det her katalog. Og det, jeg synes, det er lidt sjovt at se, hvordan et idéoplæg for designeren her ender ud i det, vi så sidder og ser i bladet nu. Så der bliver prøvet lidt forskelligt af, når designprocessen er i gang. Og så ender det ud i de modeller, de 12 modeller, vi sidder og kigger i bladet. Så er vi ude i noget kjole. En fin, enkel kjole. Helt enkel overdel. Enten med en slis foran ved halsen, eller med en knap slis i nakken. Og så har den en nederdelstykke, der er rynket til udvendigt. Så det vil sige, at man laver en, for eksempel en rullesøm på symaskinen. Kan I fornemme det, hvis jeg peger? Her er det her, Lone? Ja. Ja. Man rullesømmer stykket, inden man syr rynketrådene. Og så sidder rynkehovedet altså udvendigt. Og det giver en meget fin og feminint udtryk. Stofferne til kjolen her, og det er olive, hedder modellen. Den blå der er sådan en dejlig, lidt tung faldende og lidt kraftigere viskose. Det er også en viskose blanding med polyester viskose. Falder super flot. Og er også sådan en, der er meget lidt krøllende. Farven er sådan en fin blå, men med et lille snært petrol i. Og så har vi makkeren til den jacquardvæde, vi før så i auberginefarvet. Den er også her i sort. Så her kan man få lavet sig den lille sorte i en super flot udgave. Så kommer vi til
den model, jeg selv har nået at sy. Og det er Gladys. Og det er faktisk en kjole. Men igen, som inspirationen er i de her blade, så bliver det vist både som kjole og som bluse. Og igen også vist på forskellige størrelser af modellerne. Her har jeg igen lige et udtryk for, hvor sjovt de sætter farverne sammen. Der er en flaskegrøn kjole, der er en pink rullekravbluse, og så er der en lidt paprikafarvet habitjakke over. Og det svinger faktisk rigtig godt. Og de farver går så igen her i viskosen, som kjolen er lavet i. Det er Gladys og en fin viskose med sådan en helt lille bitte konfettimønster i bundfarven af flaskegrøn og aubergine og pinkfarvede små konfettimønstre. Så var den vist som skjorte, og det er igen en af de her lyusel, altså lidt fede viskosetyper, som har den der lidt sandvaskede udgave. Og det samme lille konfettimønster var den vist i, hvor hun stod på stranden i det helt sarte puder her, men også med pink og auberginefarvet mønster på. Og så var der en mere her. Flot udgave i en skjorte. Den har en smuk... Tja, hvad kalder vi farven? Støvet lyng, vil jeg sige. Og det er sådan en vævning. Lidt vaffelvævet i strukturen. Det jeg har blusen syet i, er en viskose, der hedder Fabulous. Og den har sådan en lille guld. Kan I se det der? Kan I fornemme det der guld? Mm. Det kan man godt se. Der er sådan nogle små blisser i guld. Og jeg valgte at sy det her som en skjorte. Og den er også her i en sort-hvid udgave. Samme print. Også med den lille guld blis. Og da jeg syede skjorten, så kan jeg jo ikke lade være med at kigge på syvejledningen. Og det er altså bare herligt overskueligt. På trods af, at nu den her er tegnet op som en kjole. Og lige når man kigger, kan det godt se lidt forvirret ud. Men alt er jo tegnet op. Der er ingen tekst. Og hver eneste tegning giver fuldstændig mening, når man trin for trin følger det her. Så er det en super enkel måde. Flæsen er sydt på bærestykket, nederste for- og bagstykket er sydt på, og ærmerne er på. Så det er meget enkelt bygget op. Måden jeg håndterer flæserne på her, de er klippet dobbelt. Så man klipper en lidt bred strimmel, lige strimler. Og den er klippet i eftermål, og det passer fuldstændig med de markeringer, der er. Og når jeg har klippet sådan en flæse i viskose, så bruger jeg lige min sømrulle lige til at flække stoffet. Og så kører jeg sømrullen hen over foldkanten. Så får jeg den her fine, skarpe kant, uden at skal bruge strygejern eller noget. Så sømrullen her, den er genial at have med sig, når man skal lave de her fine flæser. Også fordi man ikke skal tide og kante det her stof, så den er jo simpelthen dobbelt. Og det synes jeg også, den skal være, fordi den sådan sidder helt ude på ærmet, og man kan tit ind fra bagsiden her. Så har jeg sådan lige et spørgsmål. Er det den samme røntgenmetode, som vi viste i YouTube-video? Ja. Helt uden at vide det. Ja, Lone, det er rigtigt. Jeg har rynket de her flæser på gammeldags manér med to rynketråde. Og det er simpelthen, fordi her er der nogle paspunkter. Mange paspunkter, man skal have rynkerne fordelt imellem. Så vores super gode rynkefødder til symaskiner overlukker, de får altså ikke lov at være med her. Med den video, vi lavede til fredags i sidste uge, hvor vi viste, hvordan man rynker en lille flæse ind i en krave. Det er samme teknik, vi syr rynkerne på, når denne her flæse skal på. Så det er helt rigtigt, samme teknik. Nå, hvad var det så? Så kommer vi til nogle bukser. Her er simpelthen også gang i det, der hedder vegan leather.
Der er lavet et par seje bukser. Det er nogle lidt vige bukser. Der er to store læg foran, og benene er brede. Og så er det en sjov detalje med en bred linning, der ender ud i et bælte. Og lavet i det her veganlæder, så det igen giver sådan et specielt udtryk. To flotte farver, en meget flot olivengrøn og en sådan lidt karamelfarve. Bukserne kan sagtens laves i andre kvaliteter, for eksempel vores bambuskvalitet vil den være fin i. Men her er den smukke olivengrønne læder, og det er den samme, som vi snakkede om før, så det er stadigvæk super universal nålen. Og så er den her i flot karamelbrun farve. Og begge kvaliteterne i den her bløde udgave. Så tror jeg, vi har en enkelt kjole tilbage. Hvis vi finder den, så har jeg et spørgsmål til, hvilke størrelser mønstrene i bladet det er i. Størrelserne? Ja. Voksenstørrelserne går fra størrelse 32, som jo er en meget lille ekstra small, og op til størrelse 60, som de kalder for XXXL. Og vil I gerne lige have nogle mål, så er spænder overviden fra 76 cm helt op til 146 cm. Så vi rammer altså rigtig bredt. Og børnene er fra 2 år op til 14 år. Så skal vi have kigget på denne her kjole. En enkel kjole og også et godt nybegynderprojekt. Det er en kjole med flagermusærm og lavet i sådan en lidt glat version. Der er en sjov detalje med nogle knapper på skulderen. Kan vi måske lige fornemme her på billedet. Og så lavet med bindebælte. Så en meget enkel kjole og sådan lidt skulptural. Det får man altid, når man laver flagermusærm, og især hvis det bliver snørret ind, jamen så får man sådan nogle lidt læg ud under ærmet. Så man skal selvfølgelig være obs på, at stoffet er gearet til det. Her er det en meget smuk viskose, helt fint blødt fald, og den vil få den her fornemmelse, når man laver flagermusærmet med folderne, der kommer sådan blødt ud under armen. Og her er det en super fin paprikafarvet bund. Og når man nu for eksempel bestiller de her fibermood stoffer, så er der jo lavet specielt sytråd, der passer. Fibermood har lavet samarbejde med Mettler, og der er der simpelthen lavet trådfarver, der matcher de stoffer, som er i kollektionerne her i Fibermood 17. Det er den almindelige gode polyestersytråd. Og den sidste, den sorte kjole, der var flot med effekten med knapperne på skulderen, det er sådan en jacquardvævet. Også en lille smule blank og mat, fordi den er tosidet og i en kvalitet med noget stræk. Viskose og polyester består den af. Ret super flot fald, og igen, I kan fornemme det der, hvis man laver flagermusærmet, så får den et rigtig flot fald. Kan laves, styles meget med fede smykker, sådan en enkel kjole, eller et sejt bælte, eller nogle frække støvler. Ja, så tror jeg sådan set, vi nåede igennem bladet. Og bladet fortsætter jo så her med mønsterarkene, og mønsterarkene er jo tegnet op på sådan en god måde. De er alle sammen mærket op med et bogstav heroppe i toppen, og når man så har fundet det mønster, man gerne vil sy, jamen så lægger man mønstermarkedet op, som det er vist her med den markering oppe i det øverste højre hjørne, og så er det nemt at finde mønsterdelene, for så de er tegnet op, ligesom de ligger på arket. Det synes jeg gør det overskueligt at finde de her mønsterdele. Ja, jeg håber, I er blevet inspireret. Er der nogle spørgsmål undervejs? Vi er lige tilbage til dine bukser. Ja. Hvad var det? 40-29.
Ja, fra Onion. Ja. Og jeg kan også lige se, at jeg har lige lagt de her. Det er satinskråbånd, som vi er utrolig glade for at bruge her, og vi har i et hav af farver. Og hvad bruger vi de til? Jamen, det laver jeg simpelthen herinde i halskanten. Det her i mønstret vejleder de egentlig til, at man skal klippe en skråstrimmel af stoffet, og det er også fint. Men jeg synes, der er lige en tand mere hold i, når man har satinskråbåndet til at ligge herinde i halskanten. Og vi har en video, hvor jeg viser, hvordan man syr skråbånd på. Et ærmegab. Ja, jeg tror nu, det var en hals. Okay. Det var den kjole, vi lavede i sommer. Okay. Ja, jeg tror, hvis I søger på en video med satinskråbånd, så burde I finde den. Nu har vi snart lavet så mange film, vi ikke kan huske, hvad vi har lavet, eller hvad det er, de hedder. Men vores YouTube kan I jo følge ind på YouTube, skriv Stof og Sy. Klik på vores logo. Tryk på den lille klokke, så abonnerer I på vores kanal. Det koster ikke noget. Og så kan I se alle de film, der er lagt ind igennem tiderne. Der kommer en ny hver fredag. Med plads til nogle enkle genudsendelser. Og så blev vi spurgt om den poncho, der hang i baggrunden. Åh, ja. Ja. Ponchoen her. Vi har jo faktisk lige været på messe i Fredericia. Det er jo faktisk ikke så længe siden, hvor vi var nede og bolde os i messecenteret i Fredericia sammen med 20.000 mennesker. Og en af de populære ting, vi havde med dernede, det var faktisk den her poncho. Kan du huske, hvad den hedder? Nej. Det er en rapport. Ja. Står det måske her? Åh, det kan det være, at ja. Nej, her står bare en rapport. Nå. Det er en rapport, man køber, og sådan en rapport koster 120 kroner, og der kan den her poncho blive på. Den hedder Paint Palette. Paint Palette hedder den. Og vi har lavet sådan en meget enkel lille mønster, man kan lægge på og klippe halsudskæringen efter. Så det er noget, I kunne finde på at lægge i kurv på hjemmesiden i aften. Sådan en rapport, så skriv lige, at man gerne vil have mønstret med på ponchoen. Så skal vi nok lægge det ark med, hvor der halsudskæringen er på. Men den er nemlig rigtig fin. Det er super fede farver, men vi har ganske få tilbage. Der er ikke mange tilbage. Og ellers vil jeg sige, husk det snart er jul. Find jer nogle dejlige juleønsker. Vi har masser af gaveidéer. Kommer I forbi, så har vi åben hele december måned, også om søndagen. Og ja, der er åben ind til den 23. december. Måske vi når at ses ved, inden man ved aldrig. Vi har fysisk strikkecafé hernede i butikken den 5. december, og vi har lidt kurser endnu. Vi har selvfølgelig ørerne rettet ud med myndighederne og hvad der sker og hvad der ikke sker. Men lige nu, der er vi altså nødt til at leve livet og sy for søren. Så tusind tak for i aften. Jeg håber, I er inspireret, og rigtig god fornøjelse derude.